Jun løber. Det høje græs pisker mod hendes bare ben. Flere fly nærmer sig. buskenes ranker flår hendes ben til blod, så hun kan høre tjøje bag sig. Alting flyver forbi hende. Den store hængepil, rismarkerne og sporene efter Halis oksekære. Hun når frem til det korte stykke, stien med de kantede sten, der skærer i fødderne. Bag sig kan hun høre tjøje stønne af smerte. Først torne, så sten. Hendes fars hus er et af de første i landsbyen, og nu kan hun se det der stiger røg op fra hullet i taget. Hendes mor varmer nok sesamsuppen over ilden. Så får hun øje på sin far. Han står og spejder op mod flyen og skygger for lyset med en hånd over øjnene. Jun danser. Hun vil råbe til ham, advare ham, men han er for langt væk, og hun har ingen stemme. Så bliver luften flænset i stykker af et øredøvende brag. En kaskade af røg og ild står op fra jorden. Trykbølgen vælter hende bagover, og hun ramler ind i tøj, der er stanset bag hende. Den næste eksplosion river dem begge om kul.